Hej alle sammen. Her vil jeg vise jer den her pakke her, hvor jeg har købt hos Telemore, hvor det er en forårsbestilling af den nye Samsung Galaxy S7 Edge. Og her vil jeg så vise jer min første reaktion af telefonen. Jeg makker lidt med min fine unboxingskniv ud af 100% titanium. Så jo, lad os lige se efter, om den kan klare den her sag som den her. Jeg skal lige finde et godt sted at splice den her. Yes. Sådan der. Så er det noget med, at man bare kan løfte den op her måske. Skal vi se. Ja, går lige lidt i beast mode her. Så. Så har vi her. Lad os se. Det er en følesæde. Og her har vi telefonsboks af sig selv. Rigtig shiny i forhold til de normale træbokse, som Samsung de plejer at lave, der hvor de havde den politik, hvor de skal skåne miljøet. Så lad os sådan en nummer som det der. Det er nok lige... Ja. Tænkte jeg, at de ville lave sådan en spring. Og så bare ganske almindelig papir til at holde pakken stram i forsendelseskassen. Okay. Så har vi telefonen af sig selv. Så har vi en lille emballeringstape her. Vi lige skal have skadet op, så lad os da lige gøre det. Sådan der. Der skal den lige skæres lidt mere. Ja. Og sådan som jeg set i andre videoer, så skulle det her være magnet. Wow. Prøv lige at se det her. Og nu skal jeg lige til lidt ud. Sådan her ser den ud. Rigtig skinnende. Den er sgu flot. Med buede kanter hernede. Meget nemmere samlet op fra bordet af. Og så skulle det her ramme her, det skulle være lidt større. Lavet af magnesium, som er lidt stærkere end aluminium. Men vægtforholdene, det skulle være nogenlunde det samme. Så jo, lad os se hvad det ellers er i kassen. Jeg lægger lige telefonen ned i den lille hylde nærmest. Nu må vi lige se her. Jeg skulle mene det noget til SIM-kort. Hold on. Skråstrejen. SD-korten. Hvor er det der papir? Og sådan noget. Lad os lige se om vi kan åbne den. I stedet for at snakke for meget. Jeg tror jeg heller ikke sætter pris på. Kom så. Her har vi det sædvanlige stof, manualer, brugsanvisninger og sådan noget. Det er ikke noget nyt her. Og her har vi den lille værktøj, hvor man lige stikker i toppen af telefonen. Så popper den lille skuffe ud, hvor du kan putte dit SD-kort i, og så dit SIM-kort. Okay. Her har vi det traditionelle USB-stik. Det kan du få alle telefoner næsten nu til dag, så det er ikke noget specielt ved den. Men den her. En konverterings-USB-adapter. For eksempel hvis du har en iPhone, og du går til Android, så er den her pisse smart. Fordi der putter du bare en traditionel USB-stik i her, og så er din lille mini-USB-stik her, du putter ind i multistikket i telefonen, og så kan du overføre alle dine kontakter og programmer over til Samsung Galaxy S7 eller S7 Edge. Okay. Her har vi den nye Fast Charge Adapter. Den skulle være lidt hurtigere end de traditionelle opladningsadapter. Så jo. Det kunne man være på en prøve. Og så
kommer det det der headsetene. Skal vi se efter om vi kan få det af. Det er noget med, nej, det var faktisk overraskende nemt den her. De folk jeg har set på YouTube, de skulle lige bruge lidt tid på det. Sådan her ser det ud. Kan lige se på den anden side også. Ja, de kan se her. At de er lidt speciale. Det er nærmest som om, at de er tilpasset ens øregang. Så den lige præcis går ind i trommehinden, i stedet for at de plejer så at være lidt, ja, uvinitialen. Så jo, her. Ja, den her funktion, jeg har tænkt lidt på, hvor den kan suge lidt luft ind her, blandt andet. Og så skyde lyden ud der. Det er sgu fint. Den lyd, hører i baggrunden, det er bare min hund, der vil have lidt opmærksomhed. Det må jeg lige bære over med. Men så får vi lige flytte det her til siden. Og så spreder det lidt ud. Så kan I så se det hele. Hvordan det vil se ud. Sådan ser det ud. Det var den telefon, jeg har at vise for jer. Jeg oplader lige telefonen fuldt op, inden jeg tænder den. Så den er klar. Så laver jeg nogle andre videoer, hvor jeg gennemgår telefonen med programmer, dens funktioner, og så fortæller jeg om mine oplevelser med den, og mine erfaringer. Godt. Lige må have en rigtig god dag. Hvis I sætter pris på den video, jeg laver, så vil jeg sætte pris på, hvis I abonnerer min kanal, for at få oplysninger om, når jeg laver nogle nye videoer, og eller også give den en tommel op. Så ha' en god dag.